Her ser I så min sexy terrier. Og I ved jo, at base, de stammer af dele. Så imens så Kenny han lige viser noget god opvarmning hernede på banen. Så jeg begynder at finde lidt frem. Så kan Kenny lige vise Hvis du lige vil holde den her. en kamp her på banen. Imens jeg går i gang med at lave det der rydde op til noget teknisk. Kampen er allerede begyndt, hva'? Det er 3 base, der kæmper. Hvem vinder? Naturligvis står den der. Erfigo! Min bag. Ja. Ja. Selvfølgelig er det min bag, ikke Kenny? Eager. Der var Eagle. Her kommer han. Sexy terrier. De kæmper. Virkelig hårdt. Kom så sexy terrier og Eagle. Så kan jeg måske lige gå over til dine del. Ja, jeg er i gang med at lave. Hey! Det var snyd! Nej. Du prikkede bare lige til min. Ja. Jeg gider ikke kæmpe med dig. Ja, okay, så sælg lige på dine dele derovre. Ja, okay. Du har godt nok mange dele, hva'? Det er din. Nej, det er altså dine. Ja, okay. Ja. Og så skal vi have den her. Ja, det er lige nogle gange der. Ja, det er no. Og så lige nogle snore her. Der var nok mange snore. Ja, lige så mange som der affyrer. Ja, jeg skal tælle. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Kaching! Hovedsko. De andre dele ligger sådan lidt til gulder. Han har sådan en del herovre faktisk. Ja, jeg står der lige og klukker mine hemmelige taktikker. Ja. Ikke dårligt, Men ikke hvis dårligt. vi Det er min telefon, det der. Så kan vi lave for eksempel et fridtløb. Skal vi sige? Ja. Kom herover. Hvad skal vi lave? Så lad os lave en angreb i en. En angreb. Så skal vi sige, det bedste angreb er et godt forsvar, hvis man kan sige det. Nej. Det bedste, det er godt... Nu ved jeg ikke, hvad man siger. Et angreb. Ja, bare kom med en angreb. Så skifter vi lige den her type. Sådan. Og tager vi havkap mellem dem her, men hvad synes I så? Ja, Skifter sten, saks, papir. Jeg har den blå, du har den der. Ja. Sten, saks, papir. Sten, saks, papir. Sten, saks, papir. Okay. Så bliver du den her. Ja. Men jeg tænker, at dem her, så bliver det nok... Tag den her. Ja, det bliver bare godt det. Så hvilken en synes vi er sejst, eller hvilken en var mest? Jeg tror, jeg tager den grønne. Så tager jeg bare den, fordi det er jo den eneste, der er det. Så er det lidt til selv. Hvad er det? Åh, ja, det er en skelader. Det er bare et værktøj, man bruger, som Kenny, han kalder et skelader. Man kan også kalde det en bygger, hvis man vil. Ja, kald det hvad I vil. For hjemsøger jeg ikke, ligesom de andre gør det. Men det smarte ved den her spids, det er, at den kan være angreb. Og den kan være stamina. Nå, men skal I prøve at fyre den af sammen? Ja, du kan lige låne det her. Den er ikke så lang snor. Ej, jeg tager den her. Ja, det gør du bare. Ja, lige en... Ikke så lang snor. Så er vi her. Yep. Lige om. 3, 2, 1. Wow! Shit, mand. Fuck, godt død. Kenny! Ja, den kan jeg sgu få. Nej! Kenny! Shit. Wow! Prøv lige at se her! Shit, Den man. der!
væk! Jeg håber snart, den er længere end dine. Shit, what the fuck. Helt ærligt, min snor. Hvor sej snor. Hvordan skal du lave den? Ja, du kan sammen med at prøve at lime den. Lime. Ja, jeg ved det ikke. Nå, men skulle vi se den skabene? Ja, det var fint. Det var fint. Nå, det er ikke. Og min secretariat. Nå, skal I se det sådan lidt bare stille og roligt. 3, 2, 1. Det kom ud igen. Den ser vist rigtig god ud. Den er faktisk ret god. Den snurrer sådan lidt. Nu er vi tilbage. Der skete lidt tekniske problemer. Kan I se min snor knækkede. Men nu vil vi gerne lige vise noget her. Se her. Shit. F4 god. Det var det baby samlet. Og der kommer Sagittario. Lige pludselig med i spillet der. Hey, snudpels! Vil du føre dig først? Men jeg ved ikke om det er værd at vise mere. Vi kan vise Kennys stele herovre. Ja, jeg bare går og kigge. Så har vi nogle af de gamle her. Woohoo! Så har vi også nogle af de gamle herude. Kenny, skal vi kæmpe med de gamle? Bare lige for at friske ny. Ja. Her. Hey, men hvorfor skal jeg have den? Jeg vil have den anden. Man skal kunne gøre det her med en god måde. Okay, nu kommer jeg ikke til at lige sådan kunne sige godt nok. Det er fordi jeg lige skal lave den. Sådan. Så er min 16 her. Hans gale nederen snor. Nu tager jeg min her. Se her, der er to gamle bag. Og en af dem har bare lige nakket. Hvordan skal vi kunne gøre det på en god måde? Totalt dårlig nakket. Filmer du? Så går jeg i gang med en kæmpe. Så er vi her. Dragon. Fuld sko. Så kommer vi her med. Kom til Dragoon. Det er Dragoon helt tæt. Så kommer jeg med. Det er den mærkelige bag der. Kæft, det er grim. Tekniske problemer, mand. Ja. Ja, mand. Det ser lavet til, den er den vandt. Den er vandt. Se den her. Kan du følge? En gang til. Shit, hvad fuck? Stille lige. Kan du se, det er meget sødt sådan her. Det er jo følende, ja. Wow. Erik, kan du bagrøven? Hey! Sex fyr efter min bagdel. Det var dejligt røv. Er der godt sådan, ikke? Nå. Hej. Jeg ved godt, jeg er flot. Det behøver ikke at filme mig hele tiden, ikke? Ja, det var så stille og... Den her! Skal vi se, om jeg kan ramme banen? Ja. Okay. Shit. Sæt på. Så er der ikke andet, du prøver, du gør igen. Indtil jeg rammer. Jeg vil ramme. Brug lige en kjøl. Så der. Jeg ramte det. Der! Hvad gør den så? Ud igen. Ja.
Hvem gør det? Der. Okay. Det her, det er et ekstra klip, fordi jeg... Velkommen den der! Ja! Det var det med viljen! Yes. Gjorde det der. Tæller det ikke som en sejr, eller? jo. Det kan jeg godt sige. Okay, nu gør jeg det lige alvorligt. Skru! What? Den hopper ud. Vi slår. Kom med mig. Okay, det er mig og Baptiste. Kom her alle sammen. Jeg skal vise jer. Jeg skal ikke prøve at crash. Og det ved I nok alle sammen, at det tror jeg godt, I kan, men det kan de bare ikke. Kan det se selv? Fordi man ødelægger dem af dem, og nu skal jeg demonstrere. Fordi det Kenny. Så I skal sgu lidt ligeglade. Kom her. Så kan du lære det. Se her. Skal vi se, om vi kan finde den igen? Se! Det var meget professionelt der. Kan se, om vi kan finde den? Altså, jeg har ikke skruet på. Vi kommer. Ja, ud. Nej, Johnny. Fuck, det er vådt, det her græs. Der er blomster. Og vi skal heller ikke køre på sten. Vi skal ikke demonstrere. Det kan vi da godt. Nej, vi kan ikke. Det er jo dårligt, de ødelægger spidserne. Men vil du høre dem? Skal vi se, hvad fanden kan det være? Ja, det tænker I nok også. Der er noget vand. Se her. Der er noget vand. Skal I se, om det her skal I ikke gøre derhjemme. Ja. Shit, hvor sejt. Det vil jeg prøve en gang til. Det er galt og sejt. Se, professor kan altså også lære noget, hvis jeg overhovedet var professor. Jeg skal godt her. Nej, galt, nej. Og se her. Så har jeg en god undskyldning til hans mor. Når jeg spiller, der er helt våd. Men du er for at vande blomsterne. Se selv, mor. Og så gør man sådan her. Hold kæft. Jamen, ved du det? Bare med over. Okay, jeg tror ikke, man må gå derop. Ja, kom så smutter vi. Så er god den. Kom så går vi ind for. Hey. Det er Johnnys røv. Johnnys røv. Nej. Og det er Johnnys pik. Det er Johnnys bamser. Det er med sikkerhed, de kan altså ikke køre på en bil.